synes, bolden er noget af det vigtigste i en kamp. En fodbold er jo ikke bare en fodbold. Det er jo blevet kaldt verdens bedste legetøj, og det er jo ikke for ingenting. Fodboldlandskampen i Oslo mellem Norge og Danmark blev målmanden Eigil Nielsens kamp. Sent vil tilskuerne glemme de mirakelredninger, det danske fantom præsterede i de lange perioder af kampen, hvor nordmændene pressede og havde det danske hold på hælene. Han var fantastisk. Heldigvis har ingen italiensk, fransk eller spansk klub været ude efter ham. Norske angreb. Eigil Nielsen på arbejde igen. Han klarer sikkert og elegant. Så må vores forsvar give hjørnespark. Eigil Nielsen fister bolden væk mellem venner og fjender. En nordmand igennem. Han skyder Eigil Nielsen klar. Og en dansk forsvarer sparker bolden væk fra forzonen. Nyt skud mod det danske mål. Eigil Nielsen er her og der alle vegne. Og han klarer elegant og dumdristigt. Han holder buret rent. Og med 2-0 sluttede kampen. Et heldigt resultat for det danske hold. Den er ikke inde. Idrætsparken, undertegnet Søren Busk og Eigil Nielsen. Vi sidder til fodboldkamp derinde, og kampen er relativt kedelig, og vi sidder på de fine pladser. Man sidder stille og roligt og betragter kampen. Pludselig kommer der et langt udspark fra målmanden. Den eneste, som ryger op af sædet, slår armen ud til hver side. Se Søren, se Karsten, se flightet. Prøv lige at se, hvor den går i luften, og hvor langt han kan sparke vores select superbrillant. Prøv at se, den har en lige flugt. Du kan sågar blive ved med at føle sig lægt på bolden. Sådan sad han derinde, ikke? Og hvis der var et skud eller noget, ikke? Så fik jeg den ene siden. Så han så det. Den gik snurlig i luften, bolden, ikke? Og det var sådan nogle ting, der han gik så meget op i det, hvor jeg nogle gange måske var mere koncentreret om nede på banen, hvordan de spillede. Men Eigil, han havde kun ét, og det var fokus på bolden. Nej, flot et skud, så du, hvordan bolden gik fuldstændig flot. Den der begejstring. Den der passion for bolden, ikke noget med det er noget, han selv har opfundet, noget han selv har lavet. Nej, det er det der moment at se, prøv at se, hvor flot det ser ud. Jeg synes netop, at tre ord eller begreber dækker vældig godt, både manden bag bolden og bolden selv. Troværdighed, fairness og kvalitet. For the ex-national goalkeeper Eigil Nielsen, the ball itself became his life. His aim was to create a perfect and completely reliable ball. From 1945, when he produced his first ball, and to his death in 2000, he unceasingly developed the ball from the laced leather ball to today's Select Super Brilliant, which is now sold in more than 60 countries around the world. Mit navn er Eigil. Det begyndte i grunden i Esbjerg, hvor jeg er født og gik i skole. At skolens fodbold, den gik i stykker. Og det var en katastrofe, for man havde ikke råd til at købe en ny bold. Jeg gik i stykker ved syningerne, for de rådnede dengang. Og så tog jeg mig og syg den op. Og det blev en succes. Det var min første fodbold. Eigil Nielsen, han blev født i 1918. Og han var en del af en større børneflok. Men allerede som 20-årig, så flyttede han til København, hvor han boede i faktisk resten af sit liv. Han spillede fodbold i KB og var målmand. Og han kom meget hurtigt på landsholdet. Men da 2. verdenskrig kom, og Eigil var en meget aktiv frihedskæmper, måtte han flygte til Sverige. Og han blev så derovre nogle år, og han kom tilbage til Danmark og startede så i lære i sko- og læderbranchen. Efter en overræk der, så besluttede Eigil sig at komme ind og begynde at lave sin første bold. Og det er sådan, at målmændene er de bedste til at analysere fodbolden. Og så snakker man om, bolden den har en lige flugt, og det er de runde, og de slår i luften. Og det. Og dengang havde man jo snør i fodbolden, og da han havde kendskab til leder, det var han jo ligesom i gang med udviklingen af bolden også, og han opfandt faktisk den snørløse fodbold i 1951. Jeg ved ikke, hvorfor Eigil fik ideen til den snørløse bold, men det kunne godt være, at den var kommet af, var det cupfinalen på Wembley, hvor Blackpool var bagud 3-1,
og vandt 4-3. Og det var i den kamp, hvor Stanley Matthews, han kørte jo rundt med alt og alle, ikke? Og der var jo den her fantastiske situation, hvor Matthews, der altid gik højere op, og så centrede han. Og inde på midten, der havde du Stanley Mortensen, den her kæmpe center forår, der han røg til værs og hættede den ind, ikke? Og i stedet for at fare ud og sige tak til Matthews, ikke, så løb han ud til ham og kritiserede ham, og alle spurgte bagefter, hvad var det, han sagde? Ja, han bebrejdede Matthews, you know, at han havde afleveret den på den måde, så snøren kom først, ikke? Så det gjorde lidt ondt i panden osv. Det kan godt være sådan en eller anden historie, også har inspireret Eigil til at sige, at vi laver en uden snøre. Det var en sensation, da man kom og ville spille med en snørløs fodbold. Og Eigil og Knud Lundberg, de brugte en hel aften til at overtale DBU om, at her var bolden. Det var den rigtige bold, man skulle spille med. Man skulle spille med til landskampen mod Sverige. Og fra 56 og fremad, der udviklede Eigil utrolig mange bolde. Og det blev gjort i samarbejde med hans bror Vigand blandt andet, som var en meget dygtig skrædder og meget dygtig til at vide omkring læder og dets beskaffenhed, dets konstruktion osv. Eigil træffer en dansk garver, som kan garve en dansk kvigehud. Ja. Jo, hudene der, de blev altså straks så meget, så det var minimalt, hvad de kunne strække sig efter, at de var både stanset ud og de var sygt. Og før i tiden var det jo sådan, når man lavede læderbolde, så blev de det sidste til sådan en basketbold og sådan noget. Ja. De kunne lave en fodbold, som ikke voksede. Ja. Og når den ikke voksede, bevarede den også den rundhed, den havde, da den blev lavet. Ikke? Jamen, jeg synes, jeg også er nødt til at nævne, at det var ikke kun det med den snørløse bold. Hans personlige forhold var jo også sådan, at det var, at hans intention var, at man skulle stole på bolden. Den skulle have en lige flugt. Den måtte ikke brække, og den skulle have et ordentligt opspring også. Hverken for lavt eller for højt. Så han var meget, meget kritisk med fodbolden. 1962 bliver et skelsættende boldeår. For det er første gang, hvor man udvikler en 32-fælders bold. Man havde 18 felter. De var meget svære at lave runde. Og så lavede han faktisk en fodbold af 20 sekskanter og 12 femkanter. Og der fik man bolden rundt. I begyndelsen af 1980'erne var der en israelsk forskergruppe, der opdagede, at når de bestrålede en aluminiumslegering, så kom der femkantmønstre tilbage som spor fra den bestråling. Udviklingen gik så videre, og en amerikansk forskergruppe ved Rice University fandt ud af, at kulstof kunne organisere sig med 60 kulstofatomer i en rund bold. Et fodboldmolekyle kunne det godt kaldes. De kaldte det nu Buckminster Fullerener, efter Buckminster Fuller. Gennem deres artikler og videnskabelige arbejde med det, der opnåede de så Nobelprisen i 1996. Det hedder også fodboldmolekylet, fordi i virkeligheden har den jo eksisteret, den struktur, før Buckminster Fuller. I det den danske fodboldspiller Eigil Nielsen, der oprindeligt var i tilknytning til læderbranchen, og var derfor vant til at få læder rundet. Han fandt ud af, at hvis man tog et legeme som det, vi ser der, og skærer hjørnerne af, så vil der komme femkanter frem, og sekskanter, der ligger op af femkanterne. Og alle disse sider, de har de samme længder. Og det, som er karakteristisk ved den konstruktion, det er, at det er den mest logiske form af dem, der har været fremme indtil nu, hvis man sparker på den fra forskellige retninger. Og på den måde havde han skabt en fodbold, som gjorde, at man meget mere præcis kunne lave boldbehandling. Og man kan måske sige, men jeg vil jo altså, for nu er Eigil Nielsen jo død, men man kunne sige, måske skulle han lige så gerne have haft Nobelprisen. Dette bekræftede Eigil i, at det var den optimale fodbold, vi havde lavet. Nu kunne han godt holde op med at interessere sig for rundheden, for hvis de felter havde den rigtige tykkelse og den rigtige strækning, så fik man den optimale rundhed på en fodbold. Han tog sig skridtet videre også i 1974. Der gik man væk fra læderboldene. Læderboldene blev for tunge, og når det var regnvejr, og de var hårde, der gik man ind og lavede syntetlædermaterialet, som blev fremtiden, som det man bruger i dag også. Det var i 1974. Der var han faktisk også en af de første, der kom med de bolde der. Eigil foretog jo ufattelig mange opfindelser, nye konstruktioner af fodbold. Mange vil sige, at han burde have patenteret dem alle. Han burde beskytte sin opfindelser, sin bolde. Men fodbold er en sport for alle, sagde Eigil. Uanset hvem du er, skal du spille fodbold. Og du skal ikke forhindres i at nyde og spare til en god bold.
Vores filosofi er, at bolden skal rette sig hurtigt ud og blive rund. Og det er, den bliver jo deformet, når man sparker til den. Og så skal den rette sig hurtigt ud og blive rund. Og den er rund, så går den også lige i luften. Så har den det, man kalder en lige flight i luften. Brænder tampen ved danskernes mål. Vi må love for Eigil Nielsen. Han klarer strålende for sig. Han tager alt, hvad der kommer. Eigil fulgte jo med i meget. Han læste, han så. Han var en fantastisk lytter. Og det vil sige, hver gang han hørte det mindste, om det kom fra en lilleput ude på KB, eller det kom fra Morten Olsen, eller Michael Laudrup, og så videre, så lyttede Eigil jo. Hvis der var nogen, der sagde, Eigil, der er et eller andet her, du ved, min centring her, du finder Laudrup, kunne måske finde på at sige, at det var ikke mig, der var noget galt, men det var bolden, fordi min centring, den lå 2 centimeter til venstre, og derfor scorede min holdkammerat lige på det. Og så ville Eigil sige, okay, hvordan får vi rette de 2 centimeter? Et er, at man kan udvikle en fodboldfabrik, og man kan have nogle dygtige fysikere og nogle dygtige udviklingspersoner til at sammensætte bolden korrekt, sådan at man sammensætter den af flere lag. Sådan til et lag sørger for, at bolden er vandtæt. Et lag sørger for, at bolden bevarer sin rundhed, etc. Men i sidste ende, så er det en fodboldspiller, der enten skal sparke til den, der skal hætte til den, eller der skal gribe den, eller på anden måde skal bearbejde fodbolden på banen i alt slags vejr. Når han havde fået lavet nye fodbold, da den var blevet testet, eller han havde siddet og lavet nogle forskellige ting med materialer under foran, og så fået lavet det ude på vores fabrik, så når jeg kan gik forbi hans kontor dernede, så kendte han lige på mig, så han kom lige ind for her, så siger han, Søren, nu er den der. Bolden, den er der nu. Og så sad han faktisk med bolden sådan i hænderne her. Så sad han faktisk, jeg måtte ikke røre den. Han skulle først lige fortælle mig om den bold her. Det var faktisk hans lille barn. Den er der nu, Søren, den bold her. Der var ingen andre end streng instruks, der skulle have lov at se bolden, før Eigil havde fingrene i den. Og det foregik følgende måde. Inde på hans kontor havde han simpelthen for at måle, hvor højt opspringet var på bolden. Og der skal være et vist opspring. Så havde han op på hans karm en mærke på 2 meter op. Og så havde han sat 2 andre streger på hans karm ved 1,20 og 1,40. Så skulle bolden ligge der i midten, så havde den en fin bounce. Og så lod han lige falde ned, så sagde han, kan du se, Søren, den bouncer lige som den skal. Og så havde han jo også det, at han lige tog den op på hovedet, så tog han lige 3 gange og hættede med den. Den er dejlig blød at hætte til, Søren. Den er der nu. Så prøvede han også nogle gange derude, lige sådan, han havde jo meget, at han slippers med, når han var her på kontoret. Så sparkede han lige op ad væggen. Den er god at sparke til, Søren. Den er der nu. Og så om aftenen, han tog ud til KB for at træne, det gjorde han hver torsdag. Jamen, så var bolden under armen, og så tonsede han det ud af med de her gamle kammerater på KB's baner, og kom tilbage fredag morgen. Her er bolden. Kan I lige måle den og veje den og trykke den, og det er alt, hvad der skal ske på den her bold. For jeg vil gerne vide, hvad resultatet er. Så han var meget omhyggelig med det der. Det var hans lille barn. Der var en anden ting, jeg synes, der var fantastisk med ham, ikke? Det var, at vi ved jo alle sammen, at en stor del af boldene bliver produceret i Asien. Og der gjorde Eigil jo det, som visse klubber... Altså, Eigil gjorde det, som Barcelona gør i dag sammen med Johan Cruyff. At når de kalder talenter ind for at se, om de på et eller andet tidspunkt kan blive førsteholdsspillere, så træner de, og ved siden af får de en uddannelse. Så i det øjeblik, at de kommer til i alderen 18-19 år, man siger, okay, du vil aldrig blive god nok til Barcelonas førsteholdstrup. Men du har ikke spildt tiden. Nu kan du starte i det job der, for du har fået en akademisk uddannelse. Og det var det, Eigil gjorde også jo i Pakistan. Det er det, Cruyff praktiserer nu med kæmpe succes i Barcelona. The entire range of select balls are manufactured in Sialkot in Pakistan by Anwar Kavacha Industries. Jeg træffede Anwar første gang på sportsmessen i Tyskland for 21 år siden. Jeg synes godt om Anwar, og han synes godt om mig. Og det var det, vi prøvede hinanden for at se, om vi kunne lave forretning sammen. For vores produktion, den er baseret på know-how, og vi kunne ikke give vores know-how væk til en ganske tilfældig. Efterhånden så gik det så godt med Anwar Kavadia, at vi flyttede mere og mere af vores produktion herude. Vi blev venner for livet,
Og der har aldrig nogensinde været et ondt ord mellem os. Ja, det er faktisk uvurderligt, hvad Anva har betydet. Han har været den partner, man drømmer om. Hvor et ord er et ord, og mand er en mand. Og han var et eget godt menneske, og det har han vist her i Pakistan, hvor han er en stor mæcen. Han har givet millioner af rupees væk gennem tiderne til velgørende formål. Han har altid tænkt på sine arbejdere og behandlet dem godt. Og arbejderne, de har stået i kø for at få lov til at arbejde hos AK. Og han har kun gjort os ondt én gang, og det var da han døde. Han skulle se det, der er lavet nu. Det ville fryde ham. In 1995, in addition to the production itself, Eigil Nielsen initiated a special aid program, SAHIP, which support employees and their immediate family members to a better education and healthcare. Og det viser jo hans menneskesyn, at han siger, at de gør alt, hvad de kan for at lave nogle gode fodbold til Select. Og så samtidig sagde han så skal de også have noget igen fra vores side. Så derfor udviklede han SAHIP-programmet, som står for, at de får uddannelse, de får lægehjælp, og de får noget hjælp til at leve i et fattigt samfund. Og det har været helt klart målestok for andre industrier, der ligger og producerer bolde i det område. Det og viser igen, at Eigil var meget på forkant med at udvikle ting. Ja, det er ikke noget, vi gør på spekulation. Det er noget, vi gør. Det er noget, der kommer indefra. Og vi tager som en ganske naturlig ting. Og det viser sig, at desto større det er, desto bedre arbejderne, og desto bedre har vi det. Og det er det tillidsforhold og den respekt, der er for arbejderne. Jeg beundrer nu ikke. Jeg har selv syet en bold og ved, hvor svært det er. Mange af de ting, som Eigil satte i gang herude, fortsætter vi med at føre videre. Men det er klart, at jeg kan ikke være Eigil Nielsens efterfølger. Det kan der ingen mennesker, der kan være. Men jeg prøver at få vores virksomhed til at udvikle sig i en meget positiv retning, og jeg synes, vi er nået meget langt. Specielt vil jeg godt fremhæve her, at håndboldsiden, hvor vi har lige netop her i 2005, har vi fået VM-bolden, og det har vi de næste 4 år. Det vil sige, damer og herrer spiller VM med vores selectbold de næste 4 år. Samtidig er Beijing, OL i Beijing i 2008, bliver også med en selectbold. Så der er vi virkelig kommet tilbage, og det viser jo, at vi har stadigvæk nogle kvalitetsprodukter, som man på højeste niveau internationalt kan spille med. Jeg synes, vi i Danmark igennem mange år, gennem hele min karriere, har oplevet, at der har været rigtig gode danske bolde. Og senest der så vi jo en ny lancering af en bold, som har en meget speciel skumoverflade, som gør, at den er ufattelig lækker at spille med, og lige netop så suttet, som mange rigtig godt kan lide den. De bolde, Eigil og Select producerede, det var bolde, du kunne stole på. Og det vil sige, uanset om du var målmand, forsvarer eller angriber, så vidste du, at bolden den gjorde det, som du havde bestemt den til. Bolden den udførte det, du havde præsteret. Den var til at stole på. Dens flugt var til at regne med. Mens den var lidt smule tungere end de andre, og måske derfor var den mere stabil i luften. Den var bedre afbalanceret. Der var knap så meget slinger i valsen, om jeg så må sige. Lars, når du er ude for at spille kamp, bider du så mærke i, hvilken slags bold I skal spille med? Ja, det må jeg sige. Der er stor forskel på de bold, vi spiller med i Superligaen i dag. Jeg synes, det er rimelig afgørende, man ved, hvad det er for en bold, man skal spille med, så det kan man godt gå og forberede sig lidt på i ugens løb op til en kamp. Det er jo rimelig afgørende, når man skal slå lange afleveringer, i hvert fald, hvis der er en bold, der måske flyver 10-20% længere. Så. Fodbold handler om, at folk er dygtige til at sparke til en bold, dygtige til at tage den ned, dygtige til at hætte til den. Og det er de, hvis bolden er stabil, og ikke hvis de sådan... De skal jo ikke gætte, kommer den til højre eller venstre. Altså, det må ikke være opgaven i fodbold. Der skal man kunne, synes jeg, altså, kunne, der skal man vide, hvor bolden kommer, hvad farten kommer med, hvad skruen kommer med.
What a goal! 1-0 to Denmark. Det er jo blevet kaldt verdens bedste legetøj, og det er jo ikke for ingenting. Det er jo det boldspil, altså den bold, som alle elsker og ikke kan lade være med at sparke til. Og jeg tror, at jeg kan med rimelighed sige også for Lars' vedkommende, at vi har oplevet mange forskellige bolde af forskellig kvalitet. Og altså vi må jo sige, at den danske bold, den har absolut været en af de absolut bedste. Og har egentlig også forkælet os lidt i en grad, at når vi så er kommet til udlandet og prøvet andre bolde, ja, så har vi fået lidt af et chok, fordi der er mange andre mærker, der slet ikke har den samme kvalitet, som har en helt anden måde at flyve på. Du skal sparke meget hårdt til den osv., så der er stor forskel. Hvis du ramte den rent, så fløj den rent. Og det er jo langt at foretrække, at bolden havner der, hvor man gerne vil have den hen, hvis man ellers sparker ordentligt til. Elkjær playing against Juventus. Certain people speculate in producing more lively balls, and perhaps this way bring more entertainment into the game, and even cause more goals. Men så kan man også lave en trekantet bold. Det vil jo også blive underholdt. Eller tage en American football bold og spille med den. Det har vi jo alle sammen prøvet. At hver gang vi skal til at tage den, så hopper den anden vej. Det kunne da også være underholdt, men det er jo ikke det, fodbold handler om. Jeg kan godt lide, man ved, hvad det er, man sparker til, og en bold, som er troværdig, som jeg siger. Man ligesom lægger det op til, at man så får scoret flere mål, ved at man laver en bold, der ikke er i balance. Der slår i luften, og den dykker lige pludselig. Men altså, hvis, som jeg kan huske tilbage til EM i 96 i England, der sagde man det også før EM, at nu vil der blive scoret flere mål, og det blev der jo ikke. Der blev jo ikke scoret flere mål. Så det mener jeg ikke, at det er rigtigt. Og jeg mener heller ikke, at det er rigtigt at lave en bold, der ikke er beregnelig, og heller ikke for målmændene, der slår så meget. En dårlig bold i kamp kan være en bold, som enten bliver tungere, hvis det regner, eller som går anderledes, hvis den bliver våd, eller som i det hele taget har en er svær at få sted eller er for let. Hvor man kan sige, den danske bold, den er stabil. Den er stabil, når den er våd, den er stabil, også når den er tør. Og så er der en anden ting, som vi på topniveau måske ikke tænker så meget over, det er, om boldene bliver slidt. Ikke? Vi må regne med, at der er en masse drenge i landet, der skal have en bold at spille med, og der er det væsentligt, at den har en kvalitet, som gør, at den holder i længden også. Og, så efter 2 måneder, så kan man stadigvæk sparke nogle gode spark med dem, hvor de ligger præcist, ikke? Og efter måske år oven i købet. Og det synes jeg også, jeg har oplevet med de pågældende bolde, at de holder altså noget længere. Ikke? Jamen jeg vil vædde på, hvis du giver mig 5 bolde, og der står ikke noget på de 5, og 2 af dem er select-bolde, så vil jeg kunne. Og de 3 andre er ikke, så vil jeg kunne pege de 2 ud, som er en selectbold. Bare ved at sparke til dem. Det vil jeg vide på, jeg kan. Despite tough competition from the bigger international companies, Eigil Nielsen managed to introduce his football abroad and got the select super on order with clubs like Juventus, AC Milan and Verona. Når man ved, hvad for nogle store spillere der er, ikke fodboldspillere, men dem, der laver bolde på markedet, så synes jeg, at det har været flot, som selectbolden, den har været udbredt. Og jeg må da sige, at det også har været en af mine favoritter i lang tid gennem min fodboldkarriere. Jeg ved fra klubber som AC Milan og Juventus, at de i mange, mange år tilsidesatte eller afviste tilbud fra store boldproducenter, fordi de ønskede at fortsætte med selectbolden. Jeg ved, at mange klubber i Bundesligaen foretrak selectbolden, og der mener jeg ikke, at indgik en eller anden aftale om, at det kunne hedde Topstar i Bundesligaen. Jeg vil ikke udelukke den dag i dag, at mange af de fodbolde, der spilles med på højeste niveau, er selectbolde. De hedder bare noget andet. Gammel kærlighed ruster ikke så let. Eigil Nielsen experienced the curiosity that even the Pope endorsed his super brilliant, as the Vatican placed an order by Select Sport. Vatikanstaten anvender Select fodbold i den interne fodboldturnering, de har, hvor der er 8 hold, der spiller. Og et af de besøg, hvor jeg var i Vatikanstaten for netop at sætte den her kontrakt igennem, og hvor Eigil Nielsen også deltog, der kom vi så bag muren ind i det forjættede land. Men det forjættede land viste sig at være et land, hvor man havde den flotteste græsbane, det flotteste græs til, man kan forestille sig. Der var nurset og plejet i sidste detalje.
omgivelserne omkring banerne var fuldstændig unikke, ville gøre hver stadion til skamme. Da han spillede Schweizergarten mod sygeplejerskerne fra Vatikanstaten, mod det administrative personale. Jeg så gav om Paven måske ikke spillede engang imellem dernede. Paven, Johannes Paul den anden, han var jo en inkarneret fodboldfan, var tidligere fodboldmålmand fra Polen. Han havde en stor, kan man sige, fælles passion med Eigil Nielsen, da de begge var målmænd. Så Eigil Sedekt og Vatikanstaten, der var et særligt bånd der. Og jeg ved, at Paven på et tidspunkt har velsignet Sedekt fodbolden. Og det ved jeg gjorde Eigil særdeles glad, fordi så havde han det ypperste bevis på, at her var der altså en bold, så havde den perfekte flight, for det var velsignet af Paven, og så kommer det højere. Eigil Nielsen was preoccupied in further development and was in touch with the ball up until his death in 2000, 81 years of age. Once a week, he played with his friends at his local club, KB. He was a dangerous striker. It seemed symbolic when he, after scoring a spectacular goal with his select ball, cheerfully raised his arms and seconds later collapsed dead on the pitch. A long life of pursuing and creating the perfect ball had ended. But in harmony with Eigil's own determination, Select keep moving forward. In Jutland, Select and Goal Ref are discussing a new project. Det er et projekt, som går ud på at lave en intelligent fodbold. En fodbold, som selv kan fortælle, om den er i mål eller ej. Det virker på den måde, at der inde i bolden er en chip. Og den chip er faktisk formet som et net. Og det betyder, at uanset hvordan bolden den vender og drejer, og uanset hvor stor en hastighed den har, så kan den nøjagtigt ud af systemet se, om den er i mål eller ej. I målet der er der faktisk en antenne, der løber rundt bag ved målrammen. Så man kan sige, vi kan slet ikke se det på målet, at systemet er der. Men bolden den bliver identificeret, når den nærmer sig målet, og får så vidt tilladelse til at score. Og når den er inde, så gives der besked til et system, og dommeren kan få at vide i samme sekund, eller faktisk under et sekund, om bolden den har været inde eller ej. Vi vil jo gerne videreføre den innovation, som Eigil altid har stået for. Og med alle de projekter og nye ting inden for fodbolden, det vil vi være meget glade for at kunne viderebringe. Og det føler vi kan gøre nu med det samarbejde, vi har lavet sammen med GoDrift omkring den elektroniske bold. Jamen altså, det er da en mulighed, fordi der er jo ganske få tilfælde, hvor man er i tvivl. Og der ville det da være rart, hvis man bare kunne stoppe kampen et øjeblik og sige, vi tager lige et tjek på det elektroniske, om den var helt inde over stregen. Det er jeg faktisk for. Nu har vi i 40 år snart diskuteret, om den bold var inde fra VM-finalen i 66, ikke? Og jeg synes, ligesom man har i tennis, når det kun lige er omkring linjen, jeg synes, det ville være dejligt, hvis man kunne indbygge et eller andet, så vi ikke fik de der store fejl. Fodbold, det var hans liv. Det har været mit livs oplevelse. Har du nogen forklaring på, hvorfor netop bolden har haft så stor betydning for din familie? Et vildt gæt kunne være, at det var fordi, vi spillede fodbold. Jo. Det er så skidt at spille fodbold uden bold. Ja, det er det selvfølgelig. Men noget nemmere måske. For nogen, ja. Alle mine var i mål. Det var der aldrig tvivl om. Så altså, jeg havde ikke brug for sådan en målstyr. Der var lige en enkelt gang, hvor jeg sparkede over mål. Det var straffespark, men det var fordi bolden var for let. Altså, det var ikke en select bold. Det må have været en Adidas bold. Der kunne jeg noget.